Velkommen tilbage. God mandag. God uge. Det er ved at blive lidt koldt. Lad os lukke og få noget varme på. Tænk på at simpelthen komme ud af døren, inden tiden suser afsted. Jeg har lige min frokostvideo. Den skal lige online. Min morgenmad. Men jeg skal til at finde alle de der ting frem igen. Tøj og bukser, sko og alting skal findes frem igen. Kan ikke bare gå ud af døren nu, det er jo koldt. Fuldt med, lad os få start med at få lukket og varme på, fordi det er faktisk koldt nu. I min stue, det blæser ind, den er halv 11 nu, så det passer meget godt at komme afsted nu. Nu er solen op. Men det bliver lidt problem at komme forbi toget, fordi der er mange mennesker nu. Så det bliver noget, hvad jeg kan ikke gå igennem toget nu, men gå udenom og så dreje kameraet på den måde. Og jeg prøver at undgå at optage folk, der bor i området her lidt. Det gør jeg ved at gå og dreje kameraet og gå over, så jeg kan se, så undgår det ligesom at spille Tetris. Men det er ikke altid, jeg kan undgå, fordi hvis der kommer nogen, og der er lige nogen, der cykler der forbi og grupper for mange, så kan jeg jo så lige meget, hvor jeg drejer kameraet hen, ja. Så er der nogen omkring mig, når jeg står ved et lyskryds, så bliver jeg nødt til at stoppe. Jeg kan jo ikke bare vade ud, når der er biler og sådan noget. Så kan der komme flokke, kommer grupper af mennesker og børn og sådan noget. Der kan også komme unge teenager og sådan noget, de kan genkende mig og begynde at råbe Mongo og Mongo TV og sådan noget. Så det skal man også lige vende sig til, når man bliver YouTuber, folk begynder at børn og unge, de råber ind på gaden. Altså, man skal ikke stoppe, hvis man bliver sådan en kendt YouTuber. Jamen, så kan du altså ikke gå ned gennem strøget alene, uden at blive sådan genkendt. København, men du har ikke været i København mange år. Nej, det jeg bor jo her og færdes, der er også mange, der godt nok måske genkender mig på gaden, men de har set mig mange gange før, så begynder ikke at stille sig op og råbe hver gang de ser mig. Det gør jeg, fordi de ser mig jo tit, når jeg går ned og handler på gang om ugen nu. Men det vil de måske ikke gøre på strøget og sådan noget. Hey, Mongo TV! Mongo! Lad os finde, men det er også okay. Men hvis jeg ser en eller anden kendt person på gaden, jeg stiller mig ikke op og står og råber af dem, jo, men det er også fordi jeg er 55 år. Det kan godt være, man gjorde det, hvis man er 15. Men nu skal vi have bukser og hue og det hele. Men det er nemmere, jeg går og gør det herinde. Det kamera her, hvor jeg skal bruge begge mine hænder. Men mine ben er stive og sådan noget. Jeg har ikke sådan kæmpe meget lyst til at gå tur. Der er sådan koldt, der blæser det ud. Men lad os gøre det alligevel, fordi jeg er også YouTuber. Jeg vil godt have det på mit YouTube-kanal. Det her flotte hverdag, så kan jeg jo blive hjemme de næste 14 dage.